Hej og velkommen til det med her. Nu er det sørme blevet jul igen. Den her lille video her, der vil jeg fortælle lidt om nogle af julens ting, ikke også? Nogle af vores små juletraditioner, ikke traditioner, men ting fra julen af, som vi egentlig tager lidt for givet, og vi ikke bare kan gå ned og købe i supermarkedet, men jeg vil lidt fortælle, hvornår tingene kommer fra. Så sæt dig godt til rette den her lille stykke tid, julehyggetid, og så vil jeg fortælle. Det første jeg vil fortælle om det er Danmarks, jeg vil ikke sige det ældste kalenderlys, men det kalenderlys, som er længst tid har været produceret, som stadig kan købes den dag i dag. Og det er ikke kun lige kalenderlyset, som jeg vil fortælle om, men altså også om hvornår det egentlig stammer fra. Men det kalenderlys, som stadig bliver produceret, og man kan købe i dag, det ser sådan her ud. De seneste år har jeg gået og købt og selv lavet dekoration og sådan noget, fordi jeg er historie og nostalgisk type, så jeg kan godt lide gamle ting og retro ting og sådan noget. Det lys her, ikke også? Det er blevet produceret siden 47, og det er for håndbladet af. Men det var faktisk en husmor i 30'erne, der faktisk fandt på denne med kalenderlys. Hun havde skrevet en bog for minen af, og der havde hun anbefalet i juletiden, at de små børn, for at de ikke skal kede sig til jul, at man tog et lys og skrev et nummer på. Jeg har faktisk været gang lidt selv her. Jeg kan se. Der er desværre så ud, som der ikke var plads nok til de sidste numre. Og så senere, altså sidst i 30'erne, starten af 40'erne, så begyndte de at blive masser produceret og set, og så 47 kom den her frem her. Så det var lige det. Nu hvor jeg fortæller om kalenderlyset, så vil jeg så fortælle om julekalender. Det er så ikke en dansk ting, men en tysk ting, som vi har taget inspiration af. Vi er faktisk i de første lande, Tyskland, som begynder at have julekalender. Altså de danske, de kom ud omkring 30'erne, og de tyske, det var før. Men de første danske julekalender, de havde inspiration fra Tyskland af. Jeg kan lige se nogle eksempler her. Men så begyndte vi så selv at finde på nogle idéer selv og de blev mere sjove, ikke også? Og så op igennem 40'erne blev det sådan nærmest klippekliste noget, som blev til store kælkebakker og huse og ure og sådan noget der. Jeg kan for eksempel se en, for eksempel der. Det er en, der hedder Frederik Bramling, der har tegnet og lavet den, og det så nu også i 47, før der er et eller andet mærkeligt ved det tal der. Det er bare nok et tilfælde. Men jeg har desværre ikke en af Danmarks første julekalender, men jeg har nogle ældre og gamle eksempler. For eksempel den her fra et kaffemærke af. Den er omkring 60-70'erne af. Se godt. Og så har jeg også sådan en her. 78 af. Og så har jeg faktisk en julekalender fra det her årti af. Starten af det her årti.
Men før der snakkede jeg om julekalender, der kan en hel masse, så har jeg en her fra 60-70 af, som aldrig har været åben. Åben, den er stadigvæk plastik, men når den bliver åben, så kan man få det her stykke ud og det var med ur, og så kan man få en pendul ud, så man kan svinge frem og tilbage. Så det er lige med julekalenderne. Så. Men så vil jeg faktisk fortælle lidt om piveramsenisser. I kender godt nogle klassiske piveramse. Men jeg vil ikke fortælle om hvornår de stammer fra, for det ved jeg desværre ikke. Men jeg vil fortælle den lille trænge skæbne under 2. verdenskrig. Omkring 42, 43 eller sådan noget. Der var tysken så desperat for binde krigen, at de har brugt alt metal, altså jern og sådan noget der. Så de gik faktisk nærmest og stjal alt metal, de kunne finde rundt omkring, både private og virksomheder og forretninger. Så folk gemte faktisk metallen rundt omkring, så tysken ikke kunne finde det. Og piverensenissen, den er faktisk ret gammel. Præcis hvornår den er fra, det ved jeg faktisk ikke, men det er lang før 40'erne. Men altså, da man så skulle lave nogle piverensenisser, så havde de jo ikke metal, så må de jo finde på noget andet. Og det har jeg faktisk et eksempel her. Den er vist deromkring, ikke også? Lille papirsnisse. Nisse. Det er simpelthen lavet på en smart måde. Det er simpelthen en piverensenisse. Piverens. I når meget godt nok hinanden. Så, det er jo lige det. Og det næste, jeg egentlig vil tale om, ikke også, det er stadigvæk ved nisser. Det er kravlenisser. Nisser. Og nu snakker jeg om Frederik Bramming, som tegne af den der julekalender, I så dernede, ikke også? Jørgen lidt før. Det er jo faktisk ham, der opfandt kravlenisser. Og det er sjovt, nu har jeg sagt det her årstal flere gange nu. Det er nemlig i 47. Og det siger der Allan Max, det årstal. Men han blev bedt af allianceforlægget om at tegne et eller andet nyt til julen. Hvordan han fandt på kravlenisser, det ved jeg faktisk ikke. Men lad mig gætte, måske han har haft en besøg en lille nis. Men det var 47 af Frederik Bramming, hvis I ikke vidste det. Men de første kravlenisser skulle klippes ud. Senere hen lavede man så, at man kunne trykke dem ud. Men det er de gået fra. Det kunne man ellers i mange år. Men de nok mente, man var for doven. Men desværre er nogle kravlenisser så kringle og så irriterende, at de er svære at klippe. Så der er jo nemmere, de kunne trykke ud. Men jeg har faktisk en meget gammel kravlenisse her. Og her er en Frederik Bramming nisse. Jeg ved ikke, om den er fra den tid af, men den er fandme pænt gammel. Og det næste, eller det er faktisk det sidste, jeg vil tale om, det er faktisk de flette julehjælde. Det er faktisk en af de ting, der er pærdansk. Dansk. Man mener, at man ikke er helt 100% sikker på det, men man mener faktisk, at opholdsmanden til flette flette julehjælder, det er faktisk selve H.C. Andersen. Den er starten af 1800-tallet af fandt han, altså I ved, han var meget god til at klippe i papir og sådan noget. Den første julehjerte, men flette julehjerte, man var sikker på, hvordan den så ud, den så sådan her ud. Rød-hvide, og det er faktisk nationalt farverne, ikke? Altså den var så meget mindre, den første. Altså man er sikker på, at den er den første. Men de findes jo i ufattelig udforming. For eksempel sådan her. Det er altså klippeste skabelon.
eller sådan her. Eller sådan her. Desværre ikke, det er meningen, at det skal være en propel, men det er ikke lykkes så godt. Men jeg klipper faktisk julehjerter hver eneste år over, og jeg gør faktisk også i frihånd. Ånd. Og sådan ser nu en af mine frihånds kravlenisser, men flette julehjerter. Men hvis man har lyst til at klippe, lave flette julehjerter, og man står lige mange af noget glant papir, så kan man faktisk bruge gavepapir. Og i hvert fald hvis de er kraftige nok. For nogle gange, noget gavepapir er faktisk synd at bare smide ud. Så jeg har flettet en hjerte af gavepapir og sådan glant papir. Her er også en. Det er så også, det er klippe og tegne efter skabelon. Så. Men nu synes lige, når vi er ved flette julehjerter, så vi skulle hænge det op på en grangren. Jeg har ikke et juletræ, men har der en grangren. Så det er rigtig kvæl. Men det var sådan set alt det, jeg ville fortælle om. Så hvis du kan lide videoen, så husk at like, og hvis du er ny og du vil gerne se flere af mine videoer, så husk at subscribe. Og hvis du er sikker på, at du er den første til at se mine videoer, så husk en lille klokke, så kommer det ind i din inbox, eller dine sagsoner, og der falder lige ned. Så, men ja, det var faktisk det, så jeg vil faktisk sige glædelig jul. Og rigtig godt nytår. Vi ses det nye år. Kan I have det? Og når I indser mine videoer. Vi ses her på kanalen. Hej.